Hej alle sammen og velkommen tilbage. I dag skal jeg lave cocktails, så kan I få noget inspiration. Der er en lille smule alkohol, men det er minimal, så det er ikke noget, der kan støde nogen. Det er sejt. Med mig i dag, der har jeg en gæst, en cocktail-ekspert. Og min cocktail-ekspert kommer her. Det vi skal i dag, vi skal mixe nogle cocktails. Mm. Jeg skal mixe dig tre drinks. Og så mixer du tre til mig. Det vi skal have i vores cocktails er nogle lidt mere spændende ingredienser. Vi har barbecue, hot sauce og fiskesauce. Så har vi noget vand. Fiskesauce og æggeligt. Og det er så de lidt dårlige ting. Og herhen har vi noget pære cider, noget mojito, noget pink juice og noget mælk. Vi har her to terninger. En lys terning og en mørk terning. Og vi skal så slå med dem. Og vi har en liste her. På et smukt stykke køkkenrulle, ja. Fordi hvem gider du med papir? Og der står her, hvilket af de her drikkevarer vi skal have i, efter hvad vi slår med terningen. Ja, du starter. Nej, du starter. Jeg starter. Ja, for dem, altså, ja. Så Fiona skal have bind for øjnene, mens jeg mixer den her drink. Ja. Og når jeg så er færdig... Men må jeg godt slå terningen bare for sjov? Det må du gerne, hvis du vil. Gerne. Ja, ja. Så imens jeg mixer den her drink, skal Fiona have bind for øjnene. Og så når jeg er færdig, skal hun smage på den. Og så skal hun gætte, hvilke tre ingredienser, der er i hendes cocktail. Ja. Ja. Og vinderen får så lov til at mixe en drink med alle de gode ting. En rigtig cocktaildrink. En rigtig cocktaildrink. Så og taberen skal mixe alle de dårlige ting sammen med, ja, med vand og mælk. Hot sauce, fisk. Jeg skal ikke tabe. Okay, det er den dårlige. Ja. Okay, interessant. Og jeg kan jo med god grund ikke fortælle jer, hvad den slog med. Halleluja! Jeg regner med, at den her video kommer op den 31. Så tænker jeg, så kan I sidde og se den her video, mens I ligger med i går. Hold den lige for næsten. Hold den lige for næsten. Jeg siger, nu har du givet den, ikke? Nej, har du ikke? Okay, men den sidder foran næsten, den her. Så nej. Jeg håber, I har en rigtig god nytår. Jeg håber, I kommer godt ind i 17. Så der er to dårlige. Nej, to gode. To gode, en dårlig. Okay. Ej, hvor mange ser den derude? Ej, der var sådan en der. Det smager den godt. Ej. Åh, jeg skal brænde. Der var i hvert fald fiskesauce i. Ja, kan du gætte de to gode ting? Nej, man kan sgu da ikke. Vi skal have en skål her. Skriver der var mælk i. Og hvad er det sidste gæt? Jeg vil godt være den lyserøde juicy. Er det det andet gæt? Ja, jeg kan. Du havde 2 ud af 3 korrekt. Ej, det var det rigtigt. Se, det ligner en rigtig cocktail. Ej. Nå, vent, der var ikke mælk i. Nej. Hvad var det så i? Vand. Og det står så 2-0 til Fiona. Ja, fordi jeg har gættet 2 ingredienser. Ud af 3. Og vi kan få maks 9 point her i aften. Mojito. Og sej. Du fik 2 ud af 3 rigtig også. Der er ikke noget hot sauce i. Der er barbecue. Ej, hvor er det barbecue. Wow. Du skulle have set den, den kom bare som sådan en lort ned i. Tov nummer 2. Hvad ingredienser er det? Der er barbecue i. Aha. Der er mojito. Måske. Men så er der vand i. Any guess? Ja. 2 ud af 3. Ej. Okay, barbecue, mælk. Nej, barbecue, mælk og mojito. Ej, jeg tænkte på mælk.
Ja, så vil vi slå om igen. Hvorfor? Jeg synes bare, du skal slå om igen. Nej, men hvorfor? Jeg synes, du skal slå om igen. Er det her det lyse der, ikke? Det er det mørke. Hvorfor? Fordi jeg synes, du skal slå om igen. Okay. Jeg laver ikke den her så kæmpe stor fisk. Er den meget slem? Nej, faktisk ikke. Mm. Jeg smagte den måske også lige... Hot sauce! Og jeg tror så godt, du kan gætte den. Jeg smagte den lige før også. Altså uden det dårlige. Mojito. Mm-hmm, ja, det kan jeg da godt lade. Og pink juice. Okay. Det er og, min anden gæst. Hot sauce, mojito og pink juice. Prøv at tage den her. Det er det rigtigt! Ja! Lige bag i safe, fordi jeg ikke kommer for at høre det. And then after night it all. Na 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 na. Ej, så du fører det, kan jeg ikke lide. Jeg vil godt lide, må jeg godt lide, jeg kan lige jo lidt køre noget, så. Okay, jeg har muligvis fået væske på spillerbladet. Okay, værsgo! Cocktail! Drik bare fly. Oh, ej, jeg græder altså med sin fiskesauce stadig. Fiskesauce? Du har ikke fået fiskesauce endnu! Oh my god. 3 tårer! Rundt af 3 lige med 3 tårer! Det var en halv, okay? Jeg var lige sejlet. Mojito? 2 og 3. Mælk! Det står 2, 4 plus 3. Det står 7, 6. 7, 6 til mig? Ja. Den der fiskesauce stinker. Den er så ulækker. Og jeg behøver vel egentlig ikke have bindt for øjnene, gør jeg? Okay, nej. Hvis du blander min, så blander jeg din. Okay, så skal jeg have alle de gode ting? Du skal have de gode ting. Åh. Okay. Så vi sidder her og med vores vinder og taber drink. Godt nytår! Godt nytår, Isa! Skål derude! Skål! Det er sjovt, fordi til at starte med, der smager den ikke så meget, fordi der... Det smager bare vand og mælk til at starte med, så kommer den der klamme barbecue smag. Jeg er så glad for at drikke fiskesauce i. Den er lidt for meget mojito, den her, og jeg er ikke så glad for at få mojito. Det skulle du have sagt, det var det, jeg puttede mest. Men ja, vi håber selvfølgelig, at I får et fantastisk nytår og kommer godt ind i nyår. Jeg hopper ind altså på sofaen. Nå, jeg hopper bare på gulvet. Ind i 2017. Men ja, godt. Skål, godt nytår. Skål for 2017. Vi. Fantastisk. Hvad skete der? Også.